Salon Ego, frisør, hudpleje og massage. Til dig, der sætter pris på kvalitet. Til dig, der ikke vil gå på kompromis. Til dig, der fortjener det bedste. I vores eksklusive salon bliver du altid mødt af smilende og unge professionelle medarbejdere, der giver sig god tid til individuel behandling. Book din tid online på salon-ego.dk. Salon Ego. Når kun det bedste er godt nok.